Er der nogen, der har hørt noget fra Herbert? Vicky siger, hun har hørt, at han er i Hollywood. Nu kan han godt komme frit frem og indrømme, at han tog fejl. Hvordan det, Laurits? Ja, hvem vandt krigen? Og hvorfor vandt vi den? Det var fordi tyskerne fik tæv til sidst. Ja, hvem? Hvor var vi, hvis ikke Stalin var trådt til? Det her, Agnes, det vil lave om på alt. Det er begyndelsen til en ny tid. Også her i Korsbæk. Ja, også her. Også for os, Laurits. Vi har glædet os sådan, til du kom hjem. Ikke også, drenge? Jo, med chokolade. Ja, du kommer lige ret øjeblik til at bære. Vi flytter ned i stuen på mandag. Så kommer man hjem og finder en kone, der har fået eget hus. Det er også dit hus, Laurits. Nu? Jeg havde ellers tænkt at leve og dø som proletar. Hvad er en proletar? Nej, det har mor vel ikke lært dig. Det er en, der ikke ejer noget. Hold op med alt dit russiske æv, Laurits. Det skal ikke fyldes i drengene. Russisk? Det er sgu ikke russisk. Det kommer af latin. Så finder drengene selv ud af det. De skal begge to på latinskolen. Hvem siger det? Frøken Mikkelsen, hun siger, de er dygtige. Ja, de har arvet min gode forstand. Ja, jeg har jo altid været dum i nakken.